Hej, det er Ditte. Det er Christina. Og vi har lige set Camp Rock 2. Ej, okay. Camp Rock 2. Og det er faktisk ret god. Bare meget sange i lige efter den. Ja. Kom rigtig dansehumør. Ja. Den er det. Yes, indeed, I'm popping peas and I make it hard. Pardon me as I ease the freeze. Have a sip, take a tryst with you. Lidt i fra sig. Nu så vi spiser is. Cookies and cream. Fra Lidl. Hvis det skulle være en 20'er. Tilbud. 24% rabat. 24% rabat. Så det. I dag lavede jeg en lille joke med Ditte. Jo, hvor jeg Nej, sagde, at hun... nej, det gjorde hun ikke. Nej, jeg gjorde ikke noget. Det er også derfor, hun har været at smide sin computer. Ja, det var meget sjovt. Nå. I næste video, vi sender, der får jeg se Christinas lillesøster, der laver den test. Ja. Ja. Så hej hej. Hej.